klar. Hej YouTube. En gang så var det altså lige at hvad er det nu det hedder? Jeg kan ikke helt huske det. Hvad er det nu? Nå ja, der var det jo ikke. Der kunne jeg bare ikke lige få. Der var det lige vi glemte at få min video ind på YouTube, så I kunne høre den, men det var ikke særlig godt, men I har bare aldrig set mig før, undtagen fra de videoer, som jeg lavede en gang, hvor det ikke var lige så sjovt som her, fordi her, der skal også lige vise tricket her. Nu skal jeg lige op der. Og så her er tricket. Prøv at se, så YouTube, så kommer man lige herned, og så whoopty, og så whoopty. Og så er man nede her. Og så har jeg lige lavet sådan noget smart noget herinde. Og så går vi lige herop. Så går vi lige sådan der. Så kan vi stå op på den her, og så går vi ned igen. Og så tricket er også, at men min video her, den hedder tricket. Men mig og en af mine venner, David, har faktisk, jeg kan ikke helt huske det YouTube, men det er, hvad er det nu det hedder, det er lidt dumt, jeg kan bare ikke helt huske det YouTube. Men det så spiller jeg ikke sammen med nogen, men det kommer nok en anden gang. Jeg ved det ikke. Men måske kommer det en anden gang, men her der er så noget smart noget med lava her. Det er lava-trækket. Det heroppe, det er hustrækket. Og man lige flyver, så kommer man ind her. Så er det noget, jeg havde glemt, at jeg ikke lige skulle. Det er her. Her der var det nemlig meningen, der ikke skulle være noget. Og så kan man lige gå herop. Og så er der også noget med lava der. Og så falder det så dernede. Og så flyver vi lige her, og så går vi lige ned her. Og så bum, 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 bum. Og så meget hurtigt videre. Og så op. Så op til det andet vand. Au, det er brandvarmt vand! Brandvarmt! Jeg ved ikke, hvorfor det er så varmt. Det brænder! Det brænder, det brænder, det brænder, det brænder. Med sten, med sten, med sten. Med sten, med sten, med sten, med sten, med sten, med sten. Med sten, med sten, med sten. Sten, med sten, med sten. Obsidian. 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 Obsidian, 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 obsidian. Hey, hvor snyd. Jeg har 2. Meget snyd. YouTube, det er bare alt for snyd. Sejt. Hvor var det vildt.
sjovt, der kan gilde mig. For snyd. Der må der ikke gå ild i mig. Det er ikke sjovt, der går ild i mig. Okay, YouTube. Okay, YouTube. Okay, YouTube, hvis I er klar. YouTube, er I klar? YouTube, er I klar? Parat, start. YouTube, er I parat? Eller er I start? Undskyld YouTube, det larmer lidt, men det bliver nødt til det, fordi jeg ikke lige selv så hvis jeg er en smed, så er jeg sådan her. Og så kan jeg lige lægge en derind, lægge derind. Godt. Jeg går lige derind igen. Hvor fedt. Og så er vi klar til noget andet tricks. Og her i tricket, hvor man tager, så går jeg lige herinde på E, og så gør jeg lige så. Okay, der var så en, der blev ødelagt. Ej, hvor sjovt YouTube, men YouTube, I vælger bare selv, om I vil have lyd eller noget. Nå, men desværre YouTube,